Vi har lavet en video, der omhandler andengradsligninger. Den generelle formel lyder ax i anden plus bx plus c er lig 0. I forbindelse med andengradsligninger og ved løsningen af dem, så skal man kende til diskriminanten. Den er defineret ved d lig b i anden minus 4ac. Hvis diskriminanten er mindre end 0 og altså negativ, så er der ikke nogen løsning til andengradsligningen, og så siger man, at x tilhører den tomme mængde. Hvis diskriminanten derimod er større end 0 og altså positiv, så er der to løsninger. Den første lyder x er lig minus b plus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a, og den anden løsning lyder x lig minus b minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Hvis diskriminanten så er lig med 0, er der en løsning, nemlig x er lig minus b divideret med 2a, eftersom at plus minus kvadratroden af 0 er lig med 0. Nu vil vi bevise det. Vi tager udgangspunkt i den generelle formel for andengradsligninger, nemlig ax i anden plus bx plus c er lig med 0. Her dividerer vi først med a for at få x i anden til at stå alene. A skal divideres i alle led. Nu kvadratkompleterer vi og smider c divideret med a over på den anden side af lighedstegnet. Derudover skal vi også lægge kvadratet på andet led til, nemlig en halv gang b divideret med a i anden, som er det samme som b i anden divideret med 4a i anden. Nu lyder ligningen x plus b divideret med 2a i anden er lig med b i anden divideret med 4a i anden minus c divideret med a. Vi vil gerne have en brøk på højre side af lighedstegnet. Dette gør vi ved at finde en fællesnævner, nemlig 4a i anden. Derfor ganger vi med 4a i både nævner og tæller på andet led. Så her kan vi se, at diskriminanten har indflydelse på antallet af løsninger, da det næste step omhandler kvadratroden. Hvis diskriminanten er mindre end 0, er der ingen løsning, da man ikke kan tage kvadratroden af negativt tal. I dette tilfælde tilhører x den tomme mængde. Vi tager nu kvadratroden af både tæller og nævner på højre side af lighedstegnet. Så der nu står x plus b divideret med 2a er lig med plus minus kvadratroden af b i anden minus 4ac divideret med 2a. Vi isolerer nu x ved at smide b divideret med 2a over på højre side af lighedstegnet. Da brøkerne har fælles nævner, kan de nemt trækkes sammen, så x er lig med minus b plus minus kvadratroden af b i anden minus 4ac divideret med 2a. Eftersom diskriminanten er lig med b i anden minus 4ac, er x det samme som minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a.